Bløddelsbehandling, yderlår. Det område, jeg afgrænser her, er det område, du skal være i. Så denne her teknik er fuldstændig simpel i forhold til at gå ind og løsne de muskler, som er stramme på hestens yderlår. Du skal arbejde på den side, hesten har problemer med, altså har stive eller stramme muskler i. Og det kan også sagtens være begge sider, og så gør du jo bare øvelsen her på begge sider. Så altså både på højre og venstre yderlår. Teknikken er egentlig bare, at du med hele din hånd lægger den fladt på hestens muskler i det område, jeg har afgrænset for dig i starten, og så laver du nogle lette tryk ind i hestens muskler. Trykket skal primært ligge eller være mest fordelt på din håndrod og ikke på fingre eller fingerspidser, fordi det kommer simpelthen til at blive for hårdt for dig som menneske. Det kommer til at slide unødvendigt. Så have primært pres på din håndrod, men selvfølgelig brug hele hånden til ligesom at støtte op. Okay? Så du kan se her, jeg anvender lige nu primært højre, men arbejder også med venstre. Og det vil være omvendt, hvis jeg stod på den anden side af bagparten og arbejdede med venstre del af bagparten, så vil mine hænder bytte rolle, okay? Men det skal du gøre præcis, hvad du selv føler for. Der er ikke noget her, der er rigtigt eller forkert. Bruger du bare en hånd, så gør du det. Bruger du begge, så gør du det. Det bestemmer du fuldstændig selv. Det, der er alfa og omega i forhold til at vide, hvordan du gør det rigtigt, det er, at du skal prøve at blive inde i vævet. Jeg skal vise dig lige om lidt på filmen, hvordan du ikke skal gøre, men du skal, og hesten den vælter lidt over i mig, kan du se her, fordi den synes, det er skønt. Det her, det er sådan, du ikke skal gøre det. Det vil sige, du lægger hånden på og giver nogle lette tryk, men slipper vævet igen. Det er ikke rart for hesten, så det skal du ikke gøre. Så jeg viser dig en gang til. Det var afgrænsningen, og så skal du have nogle gerne varme selvfølgelig også hænder. Men have den her fornemmelse af, at du lægger pres ind i hestens muskler, og så skal du blive inde i hestens muskel. Det vil sige, når du står her og vipper, prøv at se, jeg holder pres på musklen og bliver inde i musklen. Så jeg skal ikke ud og slippe presset ved hver vip, okay? Så du maser ligesom din hånd ind i musklerne, og så laver du små vip, imens du har pres på musklen, okay? Er I med? Jeg håber, du er med på, hvad jeg mener her. Det er rigtig vigtigt. Hestene, de synes, det her det er mega skønt, og især dem, som har et større behov, end hvis man fx ikke har stive og stramme muskler. Nogle af hestene er fuldstændig hårde som sten i det her område. Ja, så det, og der kan man sige, at de første par gange, man så begynder at lave bløddelsbehandlinger på sin hest, der kan hesten selvfølgelig godt afværge, og det må man acceptere, så gør man bare det, at man letter trykket. Så du skal jo selvfølgelig i hele den her seance holde øje med, hvordan hesten reagerer. Står hesten og smasker, sænker hovedet, begynder at gabe, eller bare ser fornøjet ud, så er alt godt. Men begynder hesten at løfte f.eks. bagben, ligge lidt på ørerne, eller få nogle ængstelige øjne, så skal du selvfølgelig være opmærksom, for det kan være rigtig ømt for hesten, og hesten skal også lige finde ud af nogle gange, hvad er det egentlig, der skal foregå, hvad søren har hun gang i dernede, okay? Så tag den med ro, kig på jeres heste, læs deres adfærd, ager selvfølgelig derefter. Og det betyder også, at hvis hesten ikke ligner en, der bryder sig om det, så letter du bare på trykket. Det er ikke fordi, du skal give op. Og det kan altså også være en hoppe, der måske er lidt hysterisk i det område, og sådan er det nogle gange. Så det er jo lige den teknik, du ikke skulle bruge, bare lige nu har jeg sagt det en gang til. For eksempel de hopper, som måske kan være lidt hoppet, der skal man bare være endnu mere rolig og starte langsomt og blidt op. Og når hesten så har fornemmet, at det her det er rart, og det er trygt at være i, så kan man begynde at lægge lidt mere pres på, og lidt mere pres på, og lidt mere pres på. Og selvfølgelig også i takt med, at musklerne de langsomt slipper, så kan man gøre mere og mere og mere. Så start forsigtigt, start med en blid hånd, giver hesten dig lov, står den stille, er alt godt, så lægger du mere og mere pres på, og det kan være, at du først progredierer, altså lægger mere pres på løbende, altså i løbet af
en uge eller flere uger, hvis nu hesten lige skal have lidt tilvænningstid, okay? Så det afhænger selvfølgelig af hesten, men det afhænger også af dig som individ i forhold til, hvordan du ligger presset. Så det var lidt omkring bløddelsbehandling af din hest, og jeg anbefaler, at du bruger 10 minutter på den side, som er problemet. Og 20 minutter, hvis det selvfølgelig er på begge sider. Men 10 minutter på den side, der er problemet. Så er alt godt. Rigtig god fornøjelse herfra.